Stil dig op på baren! Der står han. Jeg sidder ned. Jeg er ikke højere, sådan er det. Jeg har ellers set, at i Sverige diskuterer de, om der skal være et fælles ord for han og hun. De her venstre ekstremister har fundet ud af, at man skal kalde det hen. Og jeg har overvejet, at hvis det bliver gennemført, så vil jeg kræve, at det bliver et fælles ord for høj og lav. Der må være lidt retfærdighed til i den land. Men det, vi har aftalt, at jeg skal tale om i dag, det er det, der gør, at folk bliver engageret i dansk politik, nemlig energipolitik. Det er i hvert fald det, der har engageret folk den seneste uges tid, hvis vi skal se på det på den måde. Og i Liberal Alliance har vi jo valgt at se det igennem de fuldstændig sædvanlige liberale briller. Hvordan sørger man for at få mindre stat? Hvordan sørger man for at få mindre skat? Og hvordan sørger man for at få mere frihed til den enkelte? Jeg ved godt, at der er folk fra alle mulige partier, men hvis jeg skal tro på min inbox, så findes der også en del borgerlige vælgere, der ikke stemmer Liberal Alliance, som er ked af, at man skal betale 1.300 kroner i snit mere for energi for en dansk gennemsnitsfamilie. Hvis man har et hus i sådan lidt mere borgerlig størrelse, er det altså flere penge, vi bare gør opmærksom på. Når det er sagt, så vil jeg tage udgangspunkt i, at der er et land, der ifølge EU's statistiske kontor Eurostat har EU's dyreste energipriser inden energiforlig. Ja, det er Danmark. Faktisk er der et land, der har verdens dyreste energipriser inden energiforlig. Og det er også Danmark. Men alligevel har man fundet ud af, at man vil hæve priserne yderligere. Nu er det jo sådan, at EU faktisk har en fælles målsætning i forhold til energipolitikken i forvejen frem til 2020, der blandt andet gør, at Danmark allerede indtil nu skulle reducere CO2-udslippet med 20%. Det var allerede dansk politik. Det kan man mene om, hvad man vil. Det kan vi tage en diskussion om en anden aften. Det forligspartierne i deres visdom har fundet frem til, det er, at Danmark skal være lidt grønnere. Så derfor så skal vi reducere med 34% i stedet for med 20%. Og det lyder jo også meget godt. Man kan reducere CO2-udslippet, vi kan blive grønne, vi kan få god samvittighed, vi kan gøre alt muligt godt, er det ikke dejligt? Eller hvad? Der var en, der klappede, og resten er fornuftigt. For problemet er, at EU har et kvotesystem. Og det betyder, at når Danmark er mere ambitiøs end det, der i forvejen var aftalt frem til 2020, så kan alle de andre 26 EU-lande få lov til at foretage den forurening, vi undlader at foretage. Det vil sige, de ting, der ikke længere bliver produceret i Danmark på grund af energiforliget, de kan nu blive produceret i Tyskland, Polen, Grækenland, Irland, og jeg skal lade være med at sige alle 26 lande. Det har du ikke sagt, at jeg klappede. Men det er... Nej, det var det. Så var der ikke engang en, der ville klappe. Og det vil sige, at problemet med det her energiforlig, det er, at selvom man ønskede at nedbringe CO2-udslippet, hvis det var det, der var ens målsætning, så kommer det faktisk ikke til at ske. Det er bare sådan, at det er nogle skorstene på den anden side af den danske grænse, som udleder CO2'en. Og jeg ved ikke, om det, hvis man ellers er tilhænger af det her med den globale opvarmning, gør nogen forskel på, om CO2-udslippet kommer i Spanien, Portugal eller i Danmark. Jeg tror det ikke. Det er faktisk så åbenlyst, at det her er en god pointe. Så den grønne tænketank, som Danmark er heldig at have, der hedder Concito, de har været ude at sige, at der faktisk ikke er nogen nævneværdig miljøeffekt af det her udspil. Og når jeg nævner Concito, er det ikke helt et tilfælde. Fordi Concito stifter, og indtil september måned formand, hedder Martin Lidegaard. Altså energiministeren i Danmark. Og det vil sige, at hans eget bagland, dem som han har været i spidsen for, der skulle være dem, der skulle gøre Danmark grønnere, de siger, at det han har lavet her, det vil ikke få nogen synderlig effekt. Så hvis I ikke tror på mig, så kan I da tro på de mennesker, som Martin Lidegaard selv har ansat. Så er der jo hele den her diskussion, der har været i den borgerlige lejr. Nej, ja, vi skal lige, inden vi... Ja, det var en teaser.
Lige en sidste ting om det indholdsmæssige, fordi det er jo sådan set det indholdsmæssige, der er det afgørende for, at man skal være imod det her elendige energiforlig. Indholdsmæssigt er der nemlig også den anden spændende ting, at de siger, at men når vi nu bruger de her 3,6 milliarder, så skaber vi jo 8.000 jobs i forbindelse med, at der skal bygges de her 2 havvindmølleparker. Og 8.000 jobs, når nu alle snakker om arbejdsløshed, på trods af, at arbejdsløsheden næsten ikke har været lavere noget over de sidste 40 år, men det skal vi jo ikke at tale om. Så det er vel meget godt. 8.000 arbejdspladser er det ikke. Jo, men der vil vi bare sige til vores socialdemokratiske venner af alle afskygninger, at det fungerer jo ikke længere, som det gjorde i 30'erne. Vi laver offentlig byggeri, der skal bruges 8.000 mennesker, 8.000 glade danskere kommer ud og arbejde. Man har oprettet noget, der hedder den Europæiske Union. Jeg ved ikke, om forligspartierne har hørt om det. Men det betyder, at alle de her projekter skal i EU-licitation. De skal i udbud. Og lur mig om ikke størstedelen af de her 8.000 mennesker, der kommer i beskæftigelse i forbindelse med energiforliget, i virkeligheden slet ikke er indbyggere i det her land, men i andre EU-lande. Det synes jeg da er helt fair, at der er en konkurrence. Jeg har da ikke noget imod, at der er folk i andre lande, der får et arbejde. Men det er vel ikke det, danske skatteydere skal betale for. Det er det indholdsmæssigt interessant. Så er nogen, der siger, jo, men det var jo blevet meget værre, hvis regeringen havde lavet det med Enhedslisten. Det kan da godt være, at det var blevet marginalt værre, men så havde vi haft den fordel, at når de borgerlige partier havde vundet folketingsvalget 2015-16 stykker, at så kunne vi have afskaffet hele lortet. Nu gælder det frem til 2020. Min bedstefar, som er død for over 20 år siden, han levede af at sælge kreaturer og gamle biler. En ganske fin mand. Og han vidste, at hvis man skulle have en ordentlig pris for en hest, en ko eller en brugt bil, så skulle man sige en pris, der var højere end den, man gerne ville have. Det gjorde Martin Lidegaard også, og derfor narrede han Venstre, Konservative og Dansk Folkeparti efter min bedste overbevisning. Nå. Så er der også nogen, der har set, at Liberale Alliance har lavet lidt markedsføring i alle energiforlig. Og det vil måske være lidt unfair af mig ikke at nævne det, når nu vi er samlet så mange liberale fra alle partier her. Og jeg ved ikke, om I er klar over det. Men i 2 måneder, der har vi fyldt Berlingske, Politikken, Jyllandsposten, Metro Express, 24 timer, Nordjyske Stiftstidende, Fyns Stiftstidende og Jyske Vestkysten med annoncer. Faktuelle, konstruktive, gennemregnede forslag til, hvad man kunne gøre for at gøre Danmark til et bedre sted. Og vi har selvfølgelig alle sammen set de spændende tv-indslag og avisartikler, der er kommet ud af det. Stort set ingen, om nogen overhovedet. Og derfor, så tror jeg bare, man må sige, at hvis man vil høre en liberal stemme, mens de røde har magten, så er vi nødt til at råbe lidt op en gang imellem. Og det er det, vi har valgt at gøre med de annoncer, som planlagt kørte i 4 dage. De kører faktisk kun i 4 dage, efter 2 måneder med alle de faktuelle, saglige annoncer. Og det kan putte TV-avisen, nyhederne, Clement, Godmorgen Danmark, Bag Borgen, og jeg har lige været i Mogensen og Christiansen. Altså, man må sige, at det gav et vindue til at fortælle om, hvad er det egentlig for en politik, som Liberal Alliance har. Og det er det, der var ideen. Så kan man sige, var det for provokerende? Men hvis man gerne vil være et parti, der bevæger sig på grænsen, så må man jo også mærke, hvor grænsen går en gang imellem. Og det er man selvfølgelig nødt til at sjusse sig lidt frem. Og så er der nogen, der siger, men det koster jo blå blok stemmer. Der skal man først og fremmest have det som udgangspunkt, at vi lever i et meget mærkeligt land. Fordi sådan en blød socialliberal som mig, bliver betragtet som en yderliggående højreekstremist i et socialistisk samfund som det danske. Og det kan godt gøre det lidt svært nogle gange at lige finde ud af, hvad det er for en vinkel, man skal tage på ting over. Men jeg vil bare sige, at hvis I ser på hele sidste valgperiode, i hvert fald den tid, jeg selv har været med,
de sidste 2 år op til valget, der kritiserede vi igen og igen Venstre, Konservative, Dansk Folkeparti, hver gang vi synes, de ikke førte liberal politik. Det gjorde vi af et ærligt hjerte og med god samvittighed. Hver gang fik vi at vide, det skader de borgerlige partier, hvis I siger det, lad nu være med at sige det, I umodne, naive, politisk tonedøv og hvad ved jeg. Så skete der selvfølgelig heldigvis det, at Lars Løkke blev ramt af en knibtangsmanøvre med verdenskrisen på den ene side, Liberal Alliance på den anden side, der gjorde, at han pludselig ville lave reformer der i sidste år, i begyndelsen af året, med nytårstalen og efterløn og alt det der, det er vi glade for. Men hvad skete der egentlig, hvis vi ser på Blå Blok? Der skete faktisk lige præcis det, at hvis man ser på alle de meningsmål, der var i de der 2,5 år, så klarede Blå Blok sig faktisk langt bedre end forventet. På trods af, at vi igen og igen fortalte Blå Blok, at de skulle være blå og ikke røde. Så derfor, så siger jeg med god samvittighed lige meget, om den ene måling går op, og den anden måling går ned, og vi har haft den bedste siden valget i dag, og det er vi glade for. Lige meget hvordan de går, så siger jeg med god samvittighed, vi vil påpege, når nogen fører Danmark i mere socialistisk retning, i mere skattetynget retning, i mindre frihedsorienteret retning, hver eneste gang, om det er Venstre, eller Socialdemokraterne, eller hvem det er, så er vi påpeget. Wow. Men der skal ikke være nogen tvivl om, der er nemlig nogen, der har spurgt. Nå jo, men er det ikke sådan, at nu virker det som, at de ikke er så glade for Løkke? Vil de så pege på Helle Thorning? Det skal man vel være ret naiv for at tro, eller ondsindet måske lige frem for at sige. Pointen er jo, at vi vil gøre alt for, at Lars Løkke kommer ind i statsministeriet igen. Men vi vil ikke have, at VKO-flertallet genetablerer sig og fortsætter de 10 års socialdemokratiske eksperiment, man kørte fra 2001 til 2001. Vi vil have, at den borgerlige regering skal føre liberal politik og ikke socialdemokratisk politik. Det er sådan set det, der er hele vores tilgangsvinkel til tingene. Og derfor ender det også ud i, at jeg tror faktisk, at der er rigtig mange venstrefolk og konservative, som inde i deres hjerte glæder sig over Liberal Alliance. Jeg har faktisk en fornemmelse af, at der er nogle af mine folketingskolleger fra Venstre og Konservative, der håber, at de bliver afhængige af os, for så kan de føre den politik, de rigtig gerne vil, og ikke den, de synes, de var tvunget til. Det kunne også bare melde sig i liberale partier i stedet for. Jo, men det er bedre med liberale i andre partier, end at vi skal have socialdemokrater og liberale alliance. Og lad det være konklusionen for, at vi på tværs af partiskel og på mange måder, jeg var i VU i Aarhus for 14 dage siden, og jeg mener, at VU er en af Liberal Alliances tætteste allierede, fordi vi har jo det fælles formål at gøre Venstre liberal. Alle gode liberale kræfter, de skal forene sig i kampen for, at vi får et Danmark, der er præget af mindre stat, lavere skatter, færre forbud, mindre bureaukrati og meget mere personlig frihed. Tak for ordet.